alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har fået en minifugl, eller hvad det nu hedder. Det er de her minifugl. Og dem tænker jeg vil sådan, lave med jer. Fordi sådan, når jeg fik den, så i bilen, der kunne jeg simpelthen ikke vente til at se, hvad fanden jeg havde fået. Og sådan åbne radianserne. Så det har jeg altså gjort, men jeg vil gerne lave dem med jer. Så ja, jeg viser lige, hvad jeg har fået. Jeg har fået simpelthen sådan den der med de her gradienser. Jeg havde nok ønsket, dem jeg ønskede, det var nok enten den lyserøde her, eller den grønne her, men dem fik jeg ikke, men jeg er simpelthen også glad for, at jeg fik den her. Jeg er glad for, at man får den, fordi jeg har ønsket mig i så lang tid. Så ja. Jeg tænker lige at finde en bog, jeg kan lave det på, så det ikke er i min seng, fordi jeg sætter faktisk i min seng lige nu. Jeg tror, jeg laver den på en postmappe. Her. Dem sætter jeg her ned. Og hvis jeg gør det her. Så ja. Jeg har åbnet den, og jeg har fået... Det skal ikke bare over det hele, når jeg åbner den. Jeg har fået... Det jeg lige havde vist jer. Og nu viser jeg lige, hvad jeg har fået med. Jeg har fået sådan en her med. Og simpelthen fordi, at jeg har fået den her, så fordi at jeg så, at det var kommet i Netto, og så tænkte jeg sådan, ej, det skal jeg have. Fordi at jeg har set så mange haft det. Så ja, så har jeg fået sådan en her, man sætter de der isvafler i en ske. Sådan 2 isvafler, hvis man kan se dem. Og så har jeg fået sådan en farve, man skal putte dem her, fordi det er sådan, hvis I så her, der var der jo det her ovenpå, og det skal jeg så lave ud af dem her, og så putte dem her i, og jeg har faktisk set her, hvordan det tør, det skal det være ude i solen, i sådan 5-10 minutter, så det tror jeg godt, vi kan. Så har jeg sådan en her. Og der har jeg 2 disker. Ej, jeg tror, jeg kan tage til min lille søster. Så jeg tror lige, jeg hopper ned og giver hende til hurtigt. Hov. Karla? Jeg har kommet til at tage en af dine skeer, fordi så jeg havde 2 af dine skeer. Så er jeg her igen. Hvis der er sådan lidt dårligt lys, så fordi det virkelig varmt udenfor. Så ja. Så lad os lige kigge på en gradiens. Jeg skal faktisk starte med at putte det her blå ned i den her. Jeg er lidt bange. Og jeg kommer til at lave det forkert. Jeg synes lige tabt noget. Nej, hvor er den? Det var det vigtigste af alt, jo. Heldigvis var der står, nej, det var her. Jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at gøre det forkert, men det håber jeg ikke gør. Så jeg skal åbne den her på en eller anden måde. Den er virkelig svær at åbne. Sådan der. Selvom der er de der sådan åbnesnore, man sådan trænger ned på, så er den stadig virkelig svær at åbne. Jeg tror, jeg har fået min mor til at hjælpe mig med det her. Ej, det er sådan noget her. Ej, jeg tør virkelig ikke. Min mor. Jeg er lidt bange. For jeg gør noget forkert, så jeg tror lige hurtigt, jeg henter min mor. Og så kan hun lige hjælpe mig. Jeg er bange for at gøre det med dig. Okay, nu kommer min mor lige og hjælper mig, fordi
Jeg er bange for at gøre det selv. Jeg er bange for det. Altså sådan, der Det skal står... lige have brugsanvisningen. Ja, men der står, at man skal... der står nemlig, at man skal blande det her blå noget sammen med de her. Ja, det er rigtigt. Så den skal du bare lige løfte låget på, og så skal du... Er der ikke sådan en spids en, så kom på? Sådan, kom den her af. Ej. Og så skal det dernede i, ja. Ja. Det er rigtigt. Så skal jeg bare putte det hele i. Ja. Skal det hele i? Ja, det hele skal i. Og så skal du... Ej, det er svært for. Har du sådan... Jeg ved ikke helt, hvad for en ske vi skal blande det sammen med. Nej, Jeg har den nemlig er også heller en ikke. gul. Men Det finder vi ud af. Ikke? jeg har puttet det her. Er der 2 is? Ja, der er 2 is. Ja, Okay. der er 2 is. Og så skal de stå, når man har blandet det der. Kan du godt lige hjælpe mig med at få det sidste i? Den er ret stram. Ja. Så den er meget... Den er rigtig svær at presse. Må jeg lige blande lidt? Eller vil du selv? Jeg vil gerne prøve det. Ja. Det forstår Jeg har fået så meget blå i her, og nu skal jeg til at blende det. Ej. Det ser så mærkeligt ud. Ej. Jeg tror, jeg gør det over den her blå postmappe. Ja. Du må gerne lige holde jeres hoved. Jeg ved ikke helt, hvor guldskib blev af, men pyt med det. Ej. Ja. Så må du lige få far til at hjælpe dig, skat. Bare hjælp hende. Jeg skal ikke lige, jeg tror bare... Jeg tror også, at far er bedre. Ja, så du skal bare blande det sammen, og så bagefter så skal du tage det op på det, og så skal du lave kugler med det op på den der. Hvor skal jeg tage det op? Så laver du kugler med den der kugleske, og kommer dem op i der. Er du med på det? Du har blandet det sammen. Jeg blander det sammen med. Nå, jamen det er den, vi kan godt bruge til at lave kugler med os. Så nu blander jeg det lige sammen her. Skal du hjælpe til, Clara? Ej. Sådan, det ser sådan her ud lige nu. Det er ret nøjeren, det her, synes jeg. Bare lige, når man har det på fingrene, skal man ikke lige slippe på sine fingre. Jeg har sådan der på mine fingre. Jeg tror, de får min far til at få det sidste ud af den. Ja, det tror jeg, der er lidt mere i, fordi ellers tror jeg ikke rigtigt alt det ligger på farven. Far? Så må jeg gøre selv. Jamen, jeg tror, jeg kan ikke få mere ud af den der blå i. Så nu blander jeg det hele sammen, hvis I kan se her. Og så tror jeg skal lave en kugle her med den her ske. Jeg vil gerne røre det. Det skal der, tror jeg ikke rigtigt, der skal særlig meget ud. Sådan der, og så skal jeg have lavet sådan en kugle. Ej, det er så svært det her. Jeg tror også, jeg skal hjælpe til det. Det er sådan meget svært. Jeg har lige en hund. Mor? Kan du lige holde hjælpe mig med at lave en kugle? Fordi det er ret svært. Den er en kugle. Det skal stå ude i solen til 5-10 minutter. Okay, vi skal ud i solen, Peter. Og tørre. Sådan der. Jeg synes, det er lidt svært at lave sådan nogle kugler her. Ja. Du skal ikke stikke dine fingre bagefter, du har rørt ved det, hvis du kommer til at røre ved det. Det er ikke særlig godt til. Nej, det er jeg heller ikke. Der var den lille ske. Ja. Det var nok dem, vi skulle have rørt det rundt med. Tror du? Det tror jeg.
Tror du, jeg er god til at lave kugler? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at hjælpe. Sådan måske. Skal vi gøre sådan her? Du er skræmt. Men jeg tror, du er bedre til det end mig, Skan. Jeg tror. Det er så svært, det her. Ja, Ej. det er det. Og det dufter heller ikke særlig godt. Gør det ikke det? Der er så ikke det lagt mærke til. Ej. Ja, skal Så det er fint. Ja. Lige til den anden. Så vi har lavet den første her. Det var meningen, at skulle lave på kugler, men det er lidt svært, så derfor laver vi bare i kugler. Mm-hmm. Sådan der. Vi skal nok lige samle det lidt mere. Ja. Okay. Det er lige meget, der ryger lidt ud, tror jeg. Ja. Er det ikke det? Okay. Virkelig. Sådan der. Så har vi lavet den her, og så skal den ud i solen til 5-10 minutter. Så vil du sætte den ud i solen? Det vil jeg da. For mig? Tak. 2. Så nu tænder jeg lige, og så kommer jeg tilbage når den har været i solen, og når den tør. Så vi ses senere igen, og nu er mine faktisk tørre. De har stået ude i stolen til 5-10 minutter, som stod på parken, og nu er de tørre. Min lille søster har faktisk sådan nogle. Hun har ikke rigtig lavet en video med den. Hun har en YouTube-kanal, så den synes jeg, I skal tjekke ud. Det er sådan nogle her. Nu er de tørre. Nogle isvafler her. Sådan, det ligner lidt isvafler, når sådan, måske sådan slår sig i. Så ja, det er spændende. Og nu ser I lige, jeg har dem her. Og det udstyr, jeg har valgt at gemme, så jeg sådan kan lave ting med den. Jeg har valgt at gemme den her, fordi den var jo bare med. Undskyld, hvis jeg sådan er dårligt lyst, bare fordi der er meget sådan lyst udenfor. Den her, og jeg ved ikke rigtig, måske er den til sådan at tage isvaflerne op med. Ja. Så har jeg gemt den her, og fordi jeg synes meget sej. Og så har jeg gemt den her lille ske sådan. Ja, så ja, jeg er min lille søster har faktisk også fået nogle. Hun har, det har jeg sagt, hun har fået sådan nogle pinde med sådan nogle sådan gule, det er sådan sodavandsis, sådan måske sådan ligesom helt is med pind, sådan sodavandsis, bare sådan der er sådan gule med sådan nogle jordbær i, og det ser ret lækkert ud. Sådan, jeg kunne godt tænke mig at spise det, hvis det findes i virkeligheden. Så ja, så jeg tænker, at jeg sådan vil dekorere det her på mit bord. Jeg tænker bare, at jeg sætter det sådan. Så ja, og næste video det bliver, så ser jeg lige den her video, fordi jeg havde tænkt mig at lave en roomtour ind på mit værelse. Så det håber jeg, I glæder jer til, og så ses vi bare i næste video. Vi ses, og have en rigtig god dag. Husk lige at trykke på subscribe-knappen og det. Vi ses!